Hej Jim. Jeg var lige ked af hele her episoden med i går, men jeg tænkte, at jeg faktisk lige ville lave en video, hvor jeg viser systemet i stedet for, så det ikke behøver at være live, så det kan passe ind i begge vores hverdage. Så her er den template, som jeg har fundet. Jeg synes selv, det er rigtig fedt med det store billede bagved. Det giver sådan en rigtig frisk og designlækkert system. Det eneste, der skal ændres, det er, at den her boks, som er hernede, den skal hele tiden følge det nederste af skærmen, så længe den er inde på det store billede her. Du kan se lige nu, så rykker den ned. Det er noget, jeg lige vil have lavet på, og så når man rykker det videre ned for at se de forskellige ting, så forsvinder den så igen. Det er det forsiden. Man kommer ind, man kan vælge, hvornår skal man ankomme, hvornår skal man afsted, og hvor mange er man, og hvor mange børn skal der være. Og så det her med room, det laver vi lige om til at vælge, hvor mange børn der er med på turen, og så kan man så trykke book now, hvor man så kommer ind, og så får man så de forskellige lejligheder, som er available i den tidsperiode og for de antal mennesker man har sagt. Og så kan man så vælge. Det her, det kommer til at være de individuelle lejligheder, som der er blevet pushet op fra jeres kunder. Så kan man se, hvad prisen er, og man kan så trykke på den, så kommer der til at være noget mere information nedenunder, hvor der lige kommer til at stå, hvor ligger det henne, hvor langt er der til centrum og vandet og de forskellige ting nedenunder her. Så boksene bliver lidt større, men så kommer de til at stå sådan her, så kan man lige sidde og vælge. Så kan man så gå ind på en af dem, og så kan man så se alle de billeder, de har lagt ind af rummet, og læse lidt om det, og læse lidt mere om det, og så laver vi sådan en lille sektion her i, hvor der så står alle de forskellige ting, ligesom på alle de andre hotelbooking hjemmesider, hvor man kan se, om der er pool på hotellet, om der er indkøb i nærheden, om der er tæt til stranden, alle de der små forskellige ting. Så er der lige sådan en lille tilbudsting her, der er alt muligt bygget ind i. Der er selvfølgelig ikke noget af det, der virker endnu, før jeg har programmeret alt det, der ligger bagved. Men jeg synes i hvert fald, at udgangspunktet i den her, det er rigtig lækkert. Det her display i forhold til, når man er først er kommet ind på en, man kan se. Og så skal man jo så selvfølgelig have en knap herude i siden, hvor man kan så trykke book now. Så kommer man så ind her i booking-systemet, hvor man så kan trykke de forskellige ting alligevel, og så ind med at submitte, og så sende en mail til både jer og til dem, om at de gerne ønsker at lave det her, den her booking. Og så kan I så tage den videre proces derfra. Så laver vi et lille login-system, sådan så at både I og jeres kunder kan logge ind og oprette de her forskellige lejlighedsudlejninger, som de har lavet. Ja, det er egentlig sådan, som jeg havde tænkt mig, at det skulle se ud. Jeg synes selv, at det ser rigtig lækkert ud og kan blive til noget, der er virkelig nice, hvis man så tager nogle billeder fra Alanya i stedet for nogle af de flotte billeder ud over borgen, som vi snakkede om, og vandet og sådan lidt forskelligt. Men der er i hvert fald gode muligheder, så kan I smide nogle nyheder op, hvis der kommer et eller andet fra Tyrkiet for eksempel. Folk kan få lov til at lave nogle kommentarer til det, og så kan vi i galleri her, hvor de kan jo vise nogle forskellige ting i byen, komme med nogle gode attraktioner og vise, hvad for nogle steder I synes, I skal tage, de forskellige mennesker skal tage hen, og lige sælge Tyrkiet lidt. Men det er egentlig det. Så har jeg lige lavet et lynhurtigt overslagsbudget her, som hvor I lige kan se, hvad de forskellige ting vil koste. Designet, som jeg sagde, skal have 4.000 for. Programmeringen ligger på omkring 15.000. Jeg har fundet en tekstforfatter, som jeg også fortalte om, Mias halvsøster, som har læst en uddannelse, der handler om salg, online salg på hjemmesider. Hun skal have omkring også 4.000, tror jeg, og så hosting i et år koster 5.000, så skal jeg alt 28.000. Men nu kan I i hvert fald lige se den her video, og så er der lige nogle ting, I kan tage stilling til, og kigge lidt på det og se, om I er enige med det, som jeg synes, I siger. Og så kan vi jo tage den videre derfra. Ja, det er egentlig det.